Starten på Post Danmark Rundt 2001 gik i Thisted her til formiddag. I feltet på 127 ryttere var der store stjerner på deres første visit i Danmark, og danskere opsatte på et godt resultat på hjemmebane. Ich bin überhaupt die erste Mal in meinem Leben in Dänemark und ja, ich finde es schön, einmal eine andere Rundfahrt zu fahren. Jeg synes, jeg er enormt godt forberedt, og jeg har virkelig set frem til det her løb og været ude og kigge på enkeltstartsruten. Og, jamen, jeg glæder mig til at komme i gang og se, om jeg kan gøre noget denne her gang. Det var CSC Tiskali, der rendte med den største opmærksomhed i formiddags, både blandt tilskuere og kolleger i feltet. Alles øjne er rettet mod Tour de France-profilerne. Det er dem, der ligesom på forhånd sidder med sorte pær og med ansvaret for at kontrollere cykelløbet. Jamen, jeg skal køres for front. Det er helt sikkert, at vi skal være med til at styre løbet. Det er klart, at vi er store favoritter, og vi har et stærkt hold. Alle sidder og venter på os. Og der forventes, vi tager fat om det og skaber løbet. Men selvom det danske hold på papiret virker stærkest i løbet, så var der også andre om budet og andre, der burde have klassen til at kontrollere. Med et velplaceret pistolskud mod himlen og med Thisteds borgmester i spidsen tog 127 ryttere afsked med Thisted kl. 11.45, det officielle affyringstidspunkt for 6-trinsraketten på Danmark Rundt år 2001. Et internationalt overflødighedshorn af superstjerner på den professionelle cykelhimmel. 127 mand fra 20 nationer og 16 forskellige firmahold. Blandt dem nogle af de stærkeste i branchen. På vej fra Thisted, syd om Limfjorden og østpå til Aalborg. I alt en tur på lige godt 200 km. Her er den danske mester Jakob Piil, der var ustyrlig angrebsivrig fra start til mål. Her har han fået lottorytteren Nico Eckhout med i et angreb. Men det var først nogle få øjeblikke senere, at dagens mest markante angreb blev sat ind. Der er kørt godt 9 km, følt af Lesio-rytteren i rødt og blåt her, Martin Vastia, der blev samlet nummer 3 på Danmark Rundt for 2 år siden. Nu er han på spil igen. Et imponerende antrit, og Vastia får hurtigt selskab af Team Faktas stærke nordmand Bjørnar Vestøl. En dynamisk duo er skabt. Et udbrud, der kom til at sætte sit præg på det meste af etappen. Man må altid være i tæten, altså forrest. Fornuftigt resoneret af Bjørnar Vestøl, der ligesom Martin Vastia er en stor og stærk type, som skabt til at holde et højt og konstant tempo i et typisk dansk fladlandsterræn med masser af sidevind. Her er der kørt knap 100 km. Feltet har nu rundet Ulbjerg og kører nordpå mod Aalborg og får meldingen om, at udbrydernes forspring er skrumpet en smule. Resultatet er et stort arbejde fra CSC Tiskali, der faktisk på det tidspunkt er ved at splitte feltet i 2 grupper. Vi springer godt 40 km frem. Bjørnar Vestøl og Martin Vastia er meget tæt på at blive hentet, men her er et udbrud med langt mere afgørende perspektiver. Jakob Piil, CSC Tiskali, Frank Høj, Team Coast og australieren Robbie McEwan fra Domo Farmfrits. Et tremandsudbrud, der sendte etappen ind i sin helt afgørende fase. Kort efter er tremandsgruppen blevet til en 7-mandsgruppe. Piil, Høj og McEwan har hentet de 2 morgenudbrydere, Vestøl og Vastia, og samtidig er 2 mand mere kørt op, Jan Schaffrat Telekom og Paolo Valotti fra Alessio. Gruppen voksede yderligere med 2 mand til en 9-mandsgruppe, og det så grangiveligt ud til, at de 9 mand skulle køre om etappesejren. Her passerer de målstregen i Aalborg første gang med et forspring på 45 sekunder til feltet. Et felt, der føres an af det belgiske lottohold, der håbede på samling og på en sprinterafslutning. Men det var indledningen på 3 hektiske omgange i Aalborg. En hissig jagt på de sidste 9 km af etappen. Men Jakob Piil ville ikke risikere at blive hentet af feltet. Han angreb ustandsligt på de sidste kilometer. Her sammen med Alessio-kaptajnen David Casarotto, men en flyvende og bumstærk Jakob Piil lignede på det tidspunkt det bedste bud på en etapevinder. Han var klart den mest angrebsivrige i feltet. Men desværre for Piil og for resten af udbryderne, så nåede feltet op på allersidste omgang, og det betød massespurt på skydebanevej i Aalborg. Læg mærke til, helt til højre i blåt, Jan Kirsipu fra AC Dessert, der er helt fremme, men han bliver slået på stregen af Danilo Hondo fra Telekom. Den dobbelte etapevinder fra Giro d'Italia tager både etapesejren og den gule førertrøje i Post Danmark Rundt. Danilo Hondo er Erik Zabels ubestridte kronprins på Telekom, og dagens sejr i Aalborg foran Jan Kirsipu var Hondos 5. sejr i år. En smuk sejr på en hektisk og underholdende første etape af Post Danmark Rundt. En etape altså med Jakob Piil som den store fighter, og Danilo Hondo som den store vinder. Når man bliver hentet med omkring 1000 meter tilbage, hvad er det så for nogle tanker, der går igennem hovedet? Ja, det er jo skuffelse.
helt klart. Der var en utrolig hård etape, og jeg så mit snit til sidst, hvad kom jeg stadig, ikke? Og det så da også fornuftigt ud, men forspringet var i sidste ende for kort, og det er selvfølgelig skuffende i sidste ende. Men holder det overraskende længe trods alt på de tre omgange? Er det derfor, du sådan rigtig kommer til at tro på det faktisk? Ej, altså jeg vidste godt, da vi kom ind på de sidste afsluttende omgange, at vi havde 25 sekunder, og jeg ventede måske en omgang for meget på at stikke af, og hvis jeg havde sat angrebet ind noget før, kunne det være, at det havde holdt hjem, ikke? Men det er lige med at finde det rigtige moment, og det fandt jeg ikke i dag. Viel Glückwunsch mit die sikre højde. Es sah aus, wie das es sehr knapp war. Ja, ich denke, dass es maximal eine Reifenstärke war. Ich war letzte Woche in Deutschland bei der Regeltour zweimal Zweiter. Hab mich sehr geärgert und ich wäre enttäuscht gewesen, wenn ich heute wieder Zweiter geworden wäre. Und so bin ich doch glücklich, dass ich es geschafft habe. Der blev slikket sår og gået meget stille med dørene, da Liquigas-rytterne ankom i formiddag til starten i Aalborg. Holdet, der tæller verdensranglistens delte nummer 1, David Rebelin, og verdensmesteren på enkeltstart, Sergej Gonchar, spillede en pænt sagt meget tilbagetrukket rolle på første etape, og det var superstjernen ikke bange for at indrømme dagen derpå. Ieri era una tappa difficile perché c'era molto vento e è venuta una gara molto tirata e impegnativa. Siamo arrivati in volata e ci sono degli ottimi velocisti. E hanno dimostrato di essere più veloci che noi, ecco. Ærlig snak fra David Rebelin, der med sit hold var med til at dominere på Danmark Rundt for et år siden, men Rebelin forsikrer, at der er mere i det italienske hold. Credo oggi come percorso sia un po' più selettivo. Vedremo cosa si potrà fare se entrare in qualche fuga e per poter vincere la tappa. Med start i Gigantium i Aalborg ved middagstid bevægede 126 ryttere sig afsted ud på en af de mest klassiske etaper i Post Danmark Rundts historie. En lang tur sydpå gennem Himmerland, Kronjylland og Østjylland. 193 km fra Aalborg til Aarhus. En tur med varieret terræn og med både barske brosten, svære stigninger og strid sidevind. Se så her, dagens første kanon bliver skudt afsted i et forrygende antrit. Der er kørt 9 km, og det er Lotto Adecco-rytteren Nico Eckhout, der sætter det hele i gang. Han får selskab af Jakob Andersen fra Post Danmark-holdet, Mario de Klerk fra Domo og Olivier Perraudot fra Bonjour. Et optimistisk forsøg og et varsel om en meget veloplagt Nico Eckhout. Manden i gult, tyskeren Danilo Hondo, holdt sig pænt i baggrunden. I det hele taget virkede tyskerne fra Telekom ikke voldsomt interesseret i at forsvare den gule trøje på skuldrene af Danilo Hondo. Og her en anden af løbets profiler, der holdt sig pænt i baggrunden. Schweizeren Alex Zülle kører i Danmark som luksushjælper for Lars Mikkelsen og Frank Høj og får selv at forberede sig til næste måneds Spanien Rundt. Men mens både Hondo og Zülle lå bagved, så skete der helt afgørende ting i feltets forreste del. Her den danske mester Jakob Piil, der endnu en gang spillede en hovedrolle og var med i det meste. Her i en 16-mandsgruppe, der har fået hul og faktisk har splittet feltet i tre. En meget afgørende situation, og det er allerede kort før Rebil bakker efter kun 20 km kørsel. Og mens Jakob Piil tanker op, så voksede gruppen til en 34-mandsgruppe, altså næsten et helt felt, men i hvert fald 34 ryttere med et stort hul, der bare voksede og voksede og voksede. En gruppe med samtlige hold repræsenteret, og således med et godt grundlag for at skabe noget stort. Gruppen her i Mariager, dagens anden bakkespurt, som vindes af Paolo Valotti, manden i bakketrøjen foran Morten Sonne, Team Fakta og Ari Højgaard fra Post Danmark-holdet. Og selvom det kunne ligne et lille udbrudsforsøg, så forblev gruppen samlet. På det tidspunkt var forspringet vokset til over 7 minutter, og det var ved at gå op for rytterne, at noget afgørende var ved at ske. Her adskillige minutter senere i Mariager det slagende hovedfelt og de ryttere, der altså ikke kom med, da toget gik. Her sad blandt andre store navne som Laurent Jalabert, Rolf Sørensen, Rik Fabrygge, Michael Blautsund, Alex Zülle, David Rebelin, Sergej Gonchar og den gule trøje Danilo Hondo. Ryttere, der var godt i gang med simpelthen at tabe på Danmark Rundt på gulvet. En sensationel udvikling allerede på anden etape og en udvikling, der skulle blive endnu mere absurd. Frontgruppen øgede nemlig forspringet betragteligt. Her er det op på 16 minutter. Læg mærke til manden her, Nico Eckhout fra Lotto Adecco. Han var altså med igen. Og i godt selskab med 33 andre, deriblandt David Millar, Cofidis,
Karel Farrighi fra Domo, den italienske mester Daniele Nardello, Morten Sonne og Kurt Asle Arvesen, Team Fakta, Lars Mikkelsen, Team Coast, Andreas Klier, Telekom, Jan Schaffrat, Telekom, Frank Høj, Team Coast, Tristan Hoffmann, CSC Tiskali, Servais Knaven, Domo. Det er det store hovedfelt, opgivende og fortabte på vej ind mod den afsluttende rundstrækning i Aarhus. Nu hele 26,5 minut efter de 34 forreste og alvorligt presset af den tidsgrænse, der teoretisk set kunne forhindre deres videre deltagelse. Her er frontgruppen første gang over målstregen i Aarhus med David Millar allerforrest foran Jakob Piil. Her var der 14 km tilbage af etappen. Og det blev 14 km med mange angreb. Her er der en syvmandsgruppe, der er kommet fri. Resterne af 34-mandsfeltet er sat, og det er gruppen her med blandt andre Nico Eckhout, Jakob Piil, Nicolas Jalabert, Daniel Nardello og Morten Sonne, der skal køre om sejren. Her det sidste sving og de sidste 400 meter. Det er Morten Sonne allerbagerst. Han kommer ikke til at blande sig, men foran er spurten for længst sat ind. Jakob Piil er med helt fremme. Han ligger inderst i Dannebrogstrøjen, men det er Paolo Valotti i hvidt, der har åbnet spurten og er forrest. Så skyder Telekoms Ralf Grabs frem, men følger manden helt i rødt, Nico Eckhout fra Lotto Adeco. Han vinder spurten suverænt foran Grabs og Nicolas Jalabert. Han var med lige fra morgenstunden Nico Eckhout og kroner altså en stor indsats med etappesejr på anden etape af Post Danmark Rundt år 2001 foran Ralf Grabs og Nicolas Jalabert. Ja, det flasker så ikke helt for mig og Nicolas til sidst. Vi sidder faktisk, da vi kører forbi 1000 meter mærket, sidder vi tre mand, mig og Nicolas og en italiener. Men vi formåede ikke at holde hullet, og det giver sig så udslag i spuren. Jeg prøver at køre spuren for Nicolas, men vi var alle sammen lige træt. Ça va, on finit moi et Jakob Piil dans le premier groupe, donc c'est bien pour le classement général. On a deux chances de finir en bonne place. It was not so easy to find the good group, but in the final I was in the front and then I have to try winning the sprint. You said that you just waited for the sprint. You knew that you were the fastest guy in the group. Yeah, after a day like today, I'm always fast. C'est un peu dommage, mais on a quand même trois coureurs devant. Donc c'est difficile d'être tous devant. Et c'est vrai que l'échappée est partie très tôt dans la course. Pour ma part, je devais attendre le final. Je crois qu'il y avait un final qui était difficile. Et il fallait garder des forces pour la fin. Donc c'est un petit peu ce qu'on pouvait craindre sur une course comme ça. Où c'est quand même assez plat, c'est difficile de contrôler la course tout le temps, quoi. Donc bon, mais malgré tout, il a quand même réussi à mettre trois coureurs dans l'échappée et deux qui arrivent devant, donc c'est bien. Der var ikke nogen som helst, der tog kontrollen over løbet. Hvor der de andre år har været nogen, som har kontrolleret og kørt udelukkende for en mand, så blev det noget gedeværk det her, ikke? Og man kan ikke blive ved at køre med, og på et tidspunkt, jamen, så satte man lige et øjeblik på, at måske der var nogle andre, der lukkede, ikke? Altså Gonča sad stadig dernede, og der sad et par andre, som var gode i klassementet. Men de skulle ikke noget. Og ja, så kan man sige, at vi... Jeg ved ikke, om man kan sige, at vi har de forkerte fremme, fordi... lige det øjeblik, det sker, jamen der satte man selvfølgelig lige i sekundet, ikke? Og bagefter, så var det for sent at rette op på. Danilo Hondo måtte i dag aflevere den gule førertrøje til holdkammeraten Ralf Grabs, mens Angelo Fulan kunne bytte den hvide trøje til den grønne pointtrøje. Paolo Valotti forsvarede i dag den prikkede bakketrøje. Det betyder, at han kører i den igen i morgen. Andreas Klier, han overtager derimod den hvide ungdomstrøje. Med flere angreb på de første to etapper har Jakob Piil været den store danske profil i løbet indtil videre. Men trods de krævende udbrud satsede han ikke på en afslappende dag. Vi er over 30 mand i første gruppe, som ligger tæt inden for samme tid, ikke? Og hvis der kører en 15-mandsgruppe, så er det jo svært at forestille sig, at der ikke lige er én mand med fra klassementet, der ryger med der, ikke? Og det er så det, der ikke skal ske. Og det kunne selvfølgelig også være mig, der kom med der. Jeg skal selvfølgelig holde mig helt frem og køre med. Ikke i det hele, som jeg har gjort hidtil, men måske overveje lidt mere, hvad jeg laver, ikke? Og prøve at spare lidt på kræfterne. Torvet i Silkeborg fyldt op til randen med professionelle cykelryttere og tusindvis af tilskuere. Endnu en festklædt og imponerende velbesøgt etappestart i Post Danmark Rundt. Et Silkeborg i solskin og sommervejr, så længe det varede. For netop vejrguderne kom til at spille en temmelig væsentlig rolle i etappens indledning.
Her et lille indtryk af det vejr, rytterne måtte slås med fra start. Det regner ikke bare på det her tidspunkt. Det bogstaveligt talt pisker ned fra oven, og rytterne havde altså forladt Silkeborg i solskin og uden overtræksjakker af nogen art, så det var 123 sjaskvåde ryttere, der på det tidspunkt stadig manglede 180 sure kilometer. Et faktum, der også relativt tydeligt fremgår af ansigtsudtrykket her på nummer 2 i klassementet, Nicolas Jalabert, langt mere lidelse end nydelse. Her er der kørt små 20 kilometer. Vi skal lige se et stykke veludført holdarbejde fra CSC Tiskali. Læg mærke til den føring, han tager her, Michael Blautsund. Kigger bagud, har åbnet terrænet for Laurent Jalabert, som så overtager her. Den franske superprofil i angreb, i første omgang med en større gruppe på slæb, men senere kun med Alessio-rytteren Martin Vastia. En drønstærk duo, men også så stærk, at den aldrig fik mere end højst 15 sekunder til feltet, inden krogen blev smidt ud, og de to hentede ind igen. Munkebjerg var stedet, hvor Rolf Sørensen grundlagde sin sejr i Post Danmark Rundt sidste år. Et klassisk og nærmest uundgåeligt punkt i det danske etapeløb. Og som sædvanligt skete der ting og sager på Munkebjerg. De fire i front afløst af to helt andre ryttere på toppen. Jean-Cyril Robin fra Bonjour og Jørgen Bo Petersen fra Fakta kommer først over Munkebjerg, men kun med et lille hul til feltet. På det tidspunkt var en større gruppe ryttere helt sat af fra feltet på grund af et styrt allerede først på etappen. Her er jo et lidt usædvanligt syn, i hvert fald i de senere år, og et billede på de rolleskift, der også er en del af charmen med cykelsporten. Alex Zülle som vandbærer, superstjernen i ny rolle som loyal hjælperytter, en topdirektør iklædt kedeldragt og arbejdshandsker, i hvert fald sådan i overført betydning. Og mens Zülle og resten af feltet forlader Jylland over den gamle Lillebæltsbro, er et nyt udbrud gået afsted. Daniel Contrini fra Liquigas og Stefano Casagrande fra Alessio alene med et pænt hul til feltet. Ralf Grabs, manden i gult, var også involveret i et voldsomt styrt og havde faktisk slået sig gevaldigt, men han blev hjulpet godt igennem etappen af et meget homogent telekomhold. Her feltet på vej ind mod Odense. De to udbrydere har været op på at have 6 minutters forspring. Nu er det halveret til 3, og det blev stadig mindre på vej ind over Fyn. Masser af hold med sprinter ville godt have de to hentet ind, så der var fælles interesser i feltet. Contrini og Casagrande inde på rundstrækningen, og det lykkedes dem faktisk lige akkurat at holde feltet væk, og dermed var det de to, der skulle køre om sejren. Men mere ravage i hovedfeltet for tredje dag i træk. Jakob Piil, der prøver at stikke. Desværre blev han hentet igen, men et nyt imponerende stykke offensiv kørsel af Piil. Opløbet og afgørelsen, der mangler 500 meter. Stefano Casagrande stikker af fra Daniel Contrini, og Contrini har ikke noget modtræk. Dermed vinder Casagrande tredje etape efter at have siddet i udbrud i 90 km. Og det var faktisk sejr nummer 33 i år til det skræmmende stærke italienske hold Alessio. Nummer 2 Daniele Contrini fra Liquigas, og vinder af spurten om tredjepladsen, Robbie McEwen fra Domo. Jeg sad, da vi kom ind på de små omgange, det havde været utrolig hårdt i dag. Og jeg havde lidt krise midtvejs, men da vi kom ind til byen her, følte jeg egentlig, at det gik rigtig godt. Og jeg havde noget at køre med. Og så på et tidspunkt sad Rolf lige bag ved mig og sagde, at hvis jeg havde noget, så skulle jeg bare køre, fordi han sad lige bag mig, så der var rigtig nogen, der kunne gå med. Sådan lige med det samme, og så forsøgte jeg så. Siamo sempre stati abbastanza sulla velocità alta, poi a 30 km dall'arrivo, quando il vantaggio è diminuito a 4 minuti, abbiamo aumentato bene perché era pericoloso e abbiamo trovato il vento anche un po' che ci ha aiutato la strada. Et helt hovedfelt af fynske postbud i spidsen for det rigtige felt, der havde været tidligt oppe. Etappestart allerede 5 minutter over 9 i et festklædt og solbeskinnet Kerteminde. Herfra gik det sydover i et af de mest idylliske landskaber i kongeriget, og sådan her ser det altså ud set lidt fra oven, når omkring 115 cykelryttere og en konvoj af følgebiler kommer stormende ned langs kysten mod Nyborg fra Kerteminde med næsten 50 km i timen. Så stærkt blev der faktisk kørt i morges, og dermed levede fredagens morgenetappe op til sit ry som en nervøs affære med masser af tempo og forvirring. Der blev angrebet ustandsligt fra morgenstunden, og CSC Tiskali påtog sig et stort ansvar for at køre det ind, her Rolf Sørensen, og dermed forblev feltet relativt samlet hele vejen ned over Fyn. Farten var simpelthen for høj til, at nogen kunne komme afgørende væk. Mati Pronk fra Rabobank og Alberto Vinale fra Alessio, de stak af omkring Sorø, dagens mest holdbare og seriøse udbrud. Et udbrud, Lars Mikkelsen i øvrigt var tæt på at komme op til. Her de to igennem Ringsted,
i et godt og effektivt samarbejde, men det var næsten halsløs gerning. For bagud havde sprinterholdene Telekom, Domo og AG2SR nu kørt de stærkeste arbejdsheste i front med et formål. Nu skulle det være slut med udbrud resten af vejen frem til Køge. Sprinterholdene fik det, som de ville have det. Rytterne er lige uden for Køge her, og der er sammensmeltning. Slut på ca. 60 km hårdt arbejde for Prunk og Vinale. Det trak så småt op til massespurt. Her feltet i det sidste sving op mod målstregen på Parkvej i Køge, der er 500 meter til mål. Sprinterne har lagt sig frem. Jan Kirsipu sidder der, Robbie McEwen, Danilo Hondo med hver sin respektive hjælperytter, men også en helt uventet sprinter, Lotto Adeco-rytteren Gorik Gardein, og det bliver ham, der vinder sensationelt foran Robbie McEwen og Marco Zanotti. Et overraskende udfald af den korte og hektiske fjerde etape. Jeg kom fornuftigt igennem og håber at kunne mobilisere lidt til i aften. Selvom han stadig slæber rundt på en mindre følgeskade efter sit styrt på årets Tour de France-prolog i Dunkirk, så kører han alligevel uhyggeligt stærkt for tiden, skotten David Millar. Enkeltstarten i Farum fredag aften passer ham perfekt. Millar ser selv hverken Jakob Piil eller hollænderen Servais Knaven som de værste konkurrenter. Derimod er det lillebror Nicolas Jalabert, han frygter mest. En rytter, han normalt vil besejre uden problemer i en enkeltstart, men spørgsmålet er, om han kan besejre ham med tilstrækkelig meget tid. Depends on Nicolas. Nicolas sometimes he does amazing time trials, sometimes not so good. But I know him very well. I raced with him for 2 years, 3 years at Cofidis, so I know him well, and I know he'll do a good ride. Yeah. It's going to be close, because even if he does a very good ride and I do a very good ride, it's going to be around 25, 30 seconds, maybe 35. So it's going to come to literally just seconds. I prefer it like this. I prefer it when I have a challenge, when I have to take back a lot of time. It means I do a time trial, not for the win, but to take time, which means changes my style. Because in time trials, normally I take it very easy at the beginning and go hard towards the end. Now I have to go hard from the gun, so it's going to be good. I'll probably do a very good time trial. Som regel, når formen er god, kører man fornuftig enkeltstart. Der er selvfølgelig specialister, der går mere op i det, end for eksempel jeg gør, som David Millar, ikke? Og han skal ud og bevise sin force i det i dag, ikke? Så må jeg se, om jeg har nok at skyde med. Bon, mais je crois que pour le classement général, bon, j'ai des bonnes chances de gagner. Donc il y a Millar qui a 30 secondes, c'est sûr que ça va pas être facile, hein. Il va falloir que je fasse un très très bon chrono et ma foi, bon, il faut y croire au départ. Farum Hovedgade kl. 18.24. En tidligere verdensmester på startpodiet, schweizeren Alex Zülle, som en god gang stjernedrys på de nordkøbenhavnske landeveje. Men Zülle ikke i sin bedste form. Han kørte en beskeden enkeltstart. Anderledes med Michael Sandstød, der også var blandt de første startende, men han havde mere fart på cyklen. Her runder han mellemtiden efter 8,4 km i femte bedste tid, 11 minutter og 43 sekunder. Sandstød havde længe bedste tid i mål, men her kommer en anden dansk virvelvind, Jørgen Bo Petersen fra Fakta. Læg mærke til rytmen og stilen. Her er der virkelig fart i cyklen. Jørgen Bo i en sensationelt hurtig mellemtid. Han er den første under 11 minutter på vej mod en tid, der vil blande sig i kampen om etapesejren. Flot dansk præg på enkeltstartens indledning. Laurent Jalabert på Farum Hovedgade. Han startede 3 minutter efter Jørgen Bo Petersen, den franske tidligere verdensmester, et af aftenens helt store spørgsmålstegn. Her Rolf Sørensen ved mellemtiden. Sidste års vinder tilsyneladende ude på lidt af en mission. Efter halvdelen af feltet har passeret mellemtiden, er han næstbedst, kun 16 sekunder efter Jørgen Bo Petersen. Laurent Jalabert ude på ruten, en af de mest formstærke ryttere i verden, men formentlig ikke 100% motiveret. Jalabert får tredje bedste mellemtid, men virker ikke som en mand, der kører sig helt ud. Jalabert taber tid på vej det sidste stykke ind mod målet ved Farum Rådhus. Her er Jørgen Bo Petersen på vej i mål i en fantomtid. En mand med en turbomotor, Jørgen Bo, der har haft en stor sæson. Nu er han ved at krone den foreløbig bedste tid til Jørgen Bo, 20 minutter og 23 sekunder. En tid, der skulle blive stående længe. Men her er manden, der måske kan slå den, ukraineren Sergej Gonchar, i gang med den disciplin, han elsker allermest, og som han også er verdensmester i. Gonchar i sit sædvanlige store gear var 8 sekunder bedre end Jørgen Bo Petersen på mellemtiden, og det er Jørgen Bos tid, han jagter.
Gonchar betød ingenting i den samlede stilling, men han kører stærkt alligevel, blandt andet for at prøve sig af inden VM til oktober. Rolf Sørensen på vej i mål. Stadig en glimrende tid, men han har tabt en smule i forhold til Jørgen Bo efter mellemtiden. 20.56 til Rolf Sørensen, foreløbig næstbedste tid. Nu startede de ryttere, der skulle køre om den samlede sejr i Post Danmark Rundt. Skotten David Millar på startpodiet kun 33 sekunder fra den gule trøje og storfavorit til at tage den. Sidste år slog han både Lance Armstrong, Jan Ulrik og Alex Zülle på netop distancen 16 km i Tour de France, og Millar var super motiveret til at køre en god enkeltstart i Farum. Gonchar på vej mod mål, samtidig med at Millar starter. To giganter i direkte duel, men stadig med en sensationel Jørgen Bo Petersen som dark horse med foreløbig bedste tid, men Gonchar kommer ind og slår den. Han er første mand under 20 minutter. En suveræn tid på 19.52 til verdensmesteren. Det er 31 sekunder bedre end Jørgen Bo Petersen. Men her David Millar ved mellemtiden midtvejs på ruten, og han er i gang med noget stort, den 24-årige skotte. Tiden 10.44. Det er 6 sekunder bedre end Gonchar, og han har allerede indhentet den første rytter på sin vej. Så var kortene ligesom lagt på bordet for det store danske håb, danmarksmesteren Jakob Piil. Han vidste, hvad han skulle køre efter. Højst 27 sekunder kunne han tillade sig at tabe i forhold til Millar. En utrolig vanskelig opgave for Piil, der bestemt ikke er specialist. Og allerede på mellemtiden ser det hårdt ud for Jakob Piil. På 8 km har han allerede tabt 29 sekunder til skotten. Det trækker op til en ægte aftengyser i Farum. Og en anden hovedrolleindehaver i den, Nicolas Jalabert på vej ud på ruten, samtidig med at David Millar er på vej i mål. Jalabert kun 2 sekunder efter den gule trøje og 31 sekunder foran Millar. Det krævede mere end en toppræstation, hvis han skulle holde skotten fra fadet. Læg mærke til den specielle stil. Jalabert på absolut maksimum. Og så er David Millar på vej i mål. Han jagter Gonchars tid på 19.52, og han slår den med 2 sekunder. David Millar kører sig i spidsen for etappen, og måske i gult. Det skulle de næste minutter afsløre. Jakob Piil på vej ind, men Millar er helt uden for rækkevidde. Den danske mester er 1 minut og 16 sekunder langsommere end skotten, og trods en god tid, så er det ikke nok til at komme i gult. Og så kunne CSC-Tiskali kun håbe på Nicolas Jalabert, men han var endnu langsommere end Piil på mellemtiden, og franskmanden kan heller ikke røre David Millars tid. Her nærmer han sig så småt. Mål 1 minut og 25 sekunder er han langsommere. Og dermed var der kun én tilbage på ruten, der kunne holde skotten fra fadet, nemlig tyskeren i gult, Ralf Grabs fra Telekom. Han er her, men han kan slet ikke få det til at rulle. Allerede på mellemtiden er forspringet til David Millar forsvundet, og selvom Grabs giver alt, hvad han har, så er det hans sidste dag i gult. Grabs på vej i mål. Men han er 2 minutter langsommere end David Millar, og dermed er det en realitet. Den skotske komet er i gult. David Millar, der er født på Malta, opvokset i Hongkong, statsborger i Skotland og bosiddende i Frankrig, er ny førstemand i Post Danmark Rundt efter en enkeltstart i absolut verdensklasse. It was perfect for me. As soon as I saw the course this afternoon when I went round in the car, I knew that I was going to do a good time. So I'm happy. Jeg tror, jeg kørte for store gear. Alex sagde hele tiden, at jeg skulle skifte op i store gear, og det forsøgte jeg så på, men det var ligesom, at det slog mig lidt ud af rytmen, ikke? Så ligesom, jeg fandt aldrig rytmen og kom ikke rigtig op i fart, så det rullede ikke rigtigt. Jeg var da helt sikker på, at en podieplads var realistisk, så der er jeg utrolig ked af i hvert fald. Ah, it's fantastic. It's fantastic for me. I need to start winning more stage races. Everyone's starting to say, come on, Millar, he's getting older now, he's got to start doing better. So I'm starting to do better. Jamen altså, Jan vil, eller i al venskabelighed, så går vi videre med ham ud og spurgte om det. Jamen jeg skal op i Intersport heroppe og købe nogle knæbeskytter og armbeskytter, og så skyde og skubbe lidt. Kun 2 sekunder adskiller Jakob Piil og Frank Høj på henholdsvis 5. og 6. pladsen, og Frank Høj var klar til at satse alt for at slutte som bedste dansker. Først og fremmest vil jeg gå efter bonusspurterne undervejs, altså der er en efter, ja det ved jeg ikke, når vi runder rundt omkring Rungsted op langs kysten, og en 5. gang vi passerer stregen på Frederiksberg. 109 ryttere på torvet i Hillerød med Frederiksborg Slot som billedskøn baggrund. Sådan så det ud, da 6. etape tog sin begyndelse kort efter kl. 11 i formiddag.
Med skotten David Millar som ny mand i gult efter fredagens enkeltstart og med kun 1,5 km tilbage at køre, er årets Post Danmark Rundt inden målet på Frederiksberg Allé. Det skotske lyn David Millar i sit nye gule antræk, en klasserytter, der for alvor er begyndt at kaste lange skygger, nu også på danske landeveje. Og her en lille indikation af farten, der var tid nok til hyggesnak, og ifølge Frank Høj også til at lave små alliancer. Prøv at lave underholdsaftaler, man. Hvem gør det? Det er Pilen, prøver at købe Sonne til at køre spurten. Jeg har fået en hjælperytter her. Han har lovet at køre spurten for mig, så Frank, han er helt alene nu. Fis og ballade og måske også et græn af alvor, og det handlede selvfølgelig om de bonusspurter, der kunne give vigtige bonussekunder i slaget om femtepladsen. De kun 2 sekunder, der skilte Frank Høj og Jakob Piil. Her er der kørt 30 km af de 150. Et samlet felt er nået til Helsingør og til Kronborg, og herfra gik det stik syd af Strandvejen ned mod København og de 10 omgange på Frederiksberg Allé. Lars Bak fra Post Danmark-holdet har revet sig fri og fået Michael Blautsund og igen Ludovic Capelle med. Et udbrud, der i øvrigt sikrede CSC Tiskali den samlede sejr i holdkonkurrencen foran Telekom på grund af 3 sølle sekunder, som Michael Blautsund vandt i en bonusspurt undervejs. Men her førte an af Lars Bak, der allerede fra 1.9. kører for Team Fakta, et af dansk cykelsports allerbedste fremtidshåb. Men Lars Bak blev ramt af sort uheld i form af en punktering, og så var Blautsund og Capelle alene, et udbrud, der heller ikke var særlig langtidsholdbart. Rytterne ind på den sidste kilometer af årets Post Danmark Rundt. Sprinterholdene i front, Jan Kirsipo i grønt med helt fremme, og også David Millar i gult, godt placeret. Og vi manglede altså stadig en afgørelse af Jakob Piil-Frank Høj-duellen om femtepladsen. Frank Høj er 1 sekund efter Piil, men ingen af de to blander sig for alvor i spurten. Her Kirsipo i anden position i sidste sving, også Andrea Leone blander sig, og Robbie McEwen, feltets 3 allerstærkeste sprinter i hård kamp på Frederiksberg Allé, og det bliver Kirsipo i grønt over til højre, der vinder for andet år i træk på Frederiksberg Allé. Sejr til Asiedøs R-sprinteren foran Leone og Robbie McEwen, og her de 3 bedste samlet i Post Danmark Rundt. Den flyvende skotte David Millar foran Jan Kirsipo og Daniel Nardello. I feel really happy today because I took the second place in general at first. Then we could control the peloton easily. Why guys, I was feeling, we're feeling more and more better in this race. So today we wanted to win the stage, and I'm really happy for me and as well for my team. Den sekund bliver det tættere ude, så vidt jeg lige kan se. Og det er enkelt for lidt. Så er det enkelt for lidt, ja. Det er sejren, der betyder noget. Selvfølgelig en femteplads på hjemmebanen er der også værd at tage med, men ja, vi er nok hellere have foretrukket at vunde en etape i hvert fald, eller være kommet på skamlen sammenlagt. Men altså, det skulle ikke lykkes i det her løb. Jeg har haft rimelig mange glæder i den her sæson indtil videre, ikke? Og det kan ikke gå lige godt hver gang, men altså, jeg synes, jeg har kørt et fornuftigt løb, og jeg har haft stor støtte fra hele holdet. Så det har ligesom været op til mig selv og klare skærene, ikke? Det er ikke lige helt formået, men jeg synes, i bund og grund kan vi være godt tilfredse.